I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg strikker baglæns over det arbejde, jeg har her, som kunne være et Sofie shawl eller et Sofie scarf fra Petit Knit. Jeg har altså noget retstrik, hvor at jeg har en I-cord i begge sider her. Hvis jeg skulle strikke baglæns over det her, så kunne vi lige starte med at snakke om, hvordan de her masker er strikket. De første 3 masker her, det er masker, der hører til min I-cord, så de her masker, de er altså løftet løst af på den ene side, altså der, hvor jeg slutter med dem. Der løfter jeg dem af med garnet foran arbejdet. Der er de altså ikke strikket, de er bare flyttet. På den næste pind er de strikket ret. Og det samme med de sidste 3 masker, de bliver løftet løst af her i slutningen af pinden, og i starten af pinden bliver de strikket ret. Når jeg skal til at starte op på en pind, så lad os lige kigge på, hvor mit garn det kommer fra. Det sidder altså til her ved den 4. maske, fordi de her er løftet løst af. Så det er det her, der gerne skulle være mit udgangspunkt, når jeg skulle til at strikke videre igen, efter at have strikket baglæns. Men hvis vi siger, at jeg har en fejl, sådan en 2 rækker tilbage her, og gerne vil strikke baglæns, så vender jeg rundt her, sådan så at jeg har mit arbejde på den højre pind, og så skal vi altså i gang med at strikke baglæns her. De første 3 masker, de er jo ikke strikket på den her side, de er bare løftet af, så dem vil jeg løfte hen på min venstre pind her. Og det gør jeg altså ved at gå ind i masken her fra venstre mod højre, og simpelthen bare flytte dem over på den venstre. Så når jeg til nogle masker, der rent faktisk er strikket på den her side. Jeg tager fat i mit garn, og så skal vi altså have strikket baglæns over det her. Når man strikker baglæns, så skal ens venstre pind ind i masken fra den side, hvor at masken, der sidder rundt om pinden, kommer ud hen. Så I kan se, at jeg har en maske på pinden her. Jeg vil gerne have den her pind ind fra samme side, som det her kommer ud. Så det skal altså ind i masken herfra. Så når jeg går ind her, så tager jeg masken af min højre pind. Sådan der. Så har jeg strikket tilbage over en maske. Og sådan fortsætter jeg maske for maske her med at gå ind i masken under masken på pinden, fra den side, hvor at masken på pinden kommer ud. Så jeg går altså ind her, flytter den hen på venstre, og trækker garnet ud. Gå ind her. Og sådan gør jeg altså med alle maskerne på den her side. De sidste 3 masker, de hører jo til min I-cord, og jeg skal stadigvæk ind i masken, der hvor masken kommer ud, altså fra denne her side af, sådan der. Men fordi de hører til min I-cord, så sidder de jo og er sådan lidt krøllede her, så vi skal lige holde godt øje med, at vi får dem. Vi får dem fra den rigtige side. Min maske kommer ud her, så jeg går ind der, og denne her, den er sådan specielt krøllet. Men der, hvor jeg gerne vil ind, det er jo der, hvor garnet kommer ud. Hvis det nu er helt umuligt, nu tager jeg lige fat i den, så kan jeg godt komme ind. Sådan der. Hvis det er helt umuligt, så kan du jo gå modsat ind i den. I kan se sådan her. Nu kommer jeg modsat ind. Min pind kommer ind modsat af, hvor masken kommer ind. Så tager jeg mit garn ud, og så skal jeg altså bare lige have drejet den her maske på plads. Sådan der. Hvis man er i tvivl om de her masker, de sidder rigtigt. Så lad os lige prøve at kigge lidt på dem. En maske er jo en løkke, der kommer ud af en løkke. Den side, der er til højre i sådan en løkke her, det er altså den, der skal sidde forrest på vores pind. Så når vi kigger på løkken her, så er det den højre side, der skal sidde forrest på vores pind. Så hvis vi lige prøver at dreje den en gang her og kigger, så kan I se, at løkken sidder drejet. Så hvis jeg skal have den til at sidde rigtigt, altså det skal være den højre side af min løkke, der skal sidde forrest, så vil jeg skrue ind og have fat i den. Sådan der, så sidder løkken altså med det højre ben forrest. Hvis jeg skulle rette en fejl, der lå så langt tilbage, at jeg ikke gad at strikke baglæns, så kunne det jo være, at jeg simpelthen bare hævde pinden ud af mit arbejde, som jeg har gjort her.
Og så skal vi lige kigge på, hvordan vi får pinden retur igen. Når jeg hiver op her, så kan jeg lige vise, hvor at min pind slutter. Jeg kan se, at jeg kommer ud til min I-kort her. Jeg har 1 maske i min I-kort, 2 maske i min I-kort og 3 maske i min I-kort. Så sidder mit garn ud for 4. maske her. Så hvis det her sad på pind, så vil jeg altså være klar til at strikke herfra. Så det her, det er sådan set klar til at komme tilbage på pind igen. Hvis jeg skulle hive en pind mere op, så vil jeg hive op, indtil at jeg havde hævet ud her i 3 masker i min I-kort. 1, 2, 3, og mit garn sidder altså nu i 4. maske der. Nu har jeg altså garn siddende her i den 4. maske. De 3 I-kort masker, de sidder herude. Så hvis jeg skulle have det her tilbage på pinden nu, så skal jeg have det i den I-kort maske, der sidder der, så i den der, og så i denne her. Denne her ude, der skal jeg ind. I kan se, at jeg har en lykke, som der kommer en lykke ud af her. Så der skal jeg have min pind ind bagfra, sådan der, sådan så at det er det højre ben i den her lykke, der sidder forrest på min pind. Så går jeg videre til den næste, og igen skal jeg have min pind ind i lykken bagfra, så det er det højre ben af den her lykke, der sidder forrest på min pind. Og den sidste maske her i min I-kort, igen tager jeg pinden ind bagfra, sådan der. Så kunne jeg jo godt sætte min pind ind i maskerne her, men jeg synes, at nogle gange, så kan de altså godt smutte lidt, når man skal sidde og have rigtig mange masker på pinden samtidig, som ligger løst. Så det, jeg har tænkt mig at gøre, det er simpelthen lige at travle den sidste pind op her, imens jeg holder fast på garnet her, og sætter maskerne tilbage på pind. Så igen, så går jeg ind med min pind, der hvor masken kommer ud, altså herfra, og trækker garnet igennem. Går ind med min pind, der hvor masken kommer ud, den ligger der, sådan der, og trækker garnet med igennem. Og sådan fortsætter jeg maske for maske hernede af, så har jeg en lidt mere kontrolleret måde at få de her masker tilbage på min pind. Så er jeg nede ved de sidste 3 masker her, som er min I-kort. Og igen, så skal jeg ind der, hvor masken kommer ud. Der. Og de er selvfølgelig også lidt krøllet i den her side. Der. Og den sidste skal jeg også ind der, hvor masken kommer ud. Sådan der. Trækker garnet ud. Og så sidder mit garn til her ved den 4. maske. Og så er jeg altså klar til at strikke fremad igen.